Hej og rigtig hjertelig velkommen til en video, hvor jeg i dag vil tale om en ganske særlig form for spådomskundskab, der hedder knoglekast. Hvis du er interesseret i at høre lidt om, hvad det handler om og hvordan jeg gør det, så er det det, vi skal snakke om her i dag. Knoglekast, det er en rigtig, rigtig gammel form for divinationsmetode eller spådomskundskab. Og det går ud på, at man kaster med nogle knogler. Der er blevet fundet sådan nogle poser med forskellige mystiske, magiske knogler i alle mulige forskellige typer af grave. Typisk set ved præsterne, eller ved vølverne, eller ved dem, som har haft med en form for spådomskundskab at gøre. Så det er svært at sige, hvornår det egentlig lige præcis er begyndt. Altså, det er vel egentlig begyndt lige så snart, vi begyndte at spise af knogler. Der findes en type knogledivination, som går ud på, at man kaster knoglen på en flamme, og så ser man, hvordan den krakelerer, altså hvordan marven endelig udvider sig, og der kommer flækker og revner og ridser i oversiden på en knogle. Det er ikke det, som den her form for knogledivination skal ud på. Det går ud på, at man har en bunke knogler med forskellige former for visdom i sig og symbolik i sig, som man kaster ud på et klæde, og så alt efter, hvordan de vender de forskellige knogler, og i relation til de andre knogler, som også ligger i kastet, kan man så fortælle noget om, hvordan fremtiden den vil se ud i forhold til det specifikke spørgsmål, der er blevet stillet. Så hvad det angår, så minder den jo rigtig meget om alle mulige andre former for divinationskunst. Jeg er blevet tiltrukket af det. Det er jeg nok af mange forskellige årsager, men blandt andet også det her med, at det er knogler. Det har været sådan lidt en lille smule grænseoverskridende. Nu er jeg så en af dem, som faktisk spiser kød, og vi får kød i husstanden, og derfor så er knogler jo altså nogenlunde nemme at få fat på for mig. Men det er altså ikke et dyr, jeg selv har spist, som ligger hernede i. Det er et dyr, som er fundet ude på matriklen. Det er en ræv, som er kommet til mig for halvandet år siden i en trummerejse og fortalte mig, at den skulle komme og vise mig, hvordan jeg fik et bedre overblik i forhold til min spådomskundskab. Og så er det så, at jeg her i sommer finder et skelet ude i... Vi har et sted, hvor vi har nogle cypres, så den ligger så dernede under og død. Og jeg vidste ikke, at det var en ræv til at begynde med. Min mand havde snakket om, at han syntes, han så, at det var en hjort, og så havde jeg nok inde i mit hoved tænkt, at det var nok bare en hjort, der havde ligget der. Så det var først efter, at kraniet det ligesom kom op og blev gjort rent, det ligger lige her, at jeg da godt kunne se, at der var noget, som ikke helt passede på en hjort. Og det er jo blandt andet de her ret spidse tænder, som ligger herinde af. Fordi de store hjørnetænder, de desværre var blevet spredt ud til et andet område. Jeg har fundet to af dem, men det er så, hvad det er. Så den her video, der vil jeg fortælle lidt om, hvordan jeg gik på jagt efter at finde mine knogler, og hvordan jeg har bearbejdet dem. Og så sidst i videoen, så vil jeg vise dig, hvordan jeg rent konkret bruger mine knogler i et knoglekast. Så du måske også kan blive inspireret i at prøve at gå ud og finde enten et knoglesæt eller et kravesæt. Og det grund til, at jeg sætter de to forskellige ting, det er jo selvfølgelig, fordi et knoglesæt det skal indeholde knogler, der er i navnet. Men et kravesæt kan også indeholde, kan være uden knogler og så kun med ting. Det her det er en blanding, kan man sige. Fordi jeg har både masser af knogler, som fortæller historier, og har meget symbolik med sig, men jeg har også genstande, som jo ikke er knogler, nu er det så et fossil, som skal stadig også lidt animalsk, ikke? Som også fortæller en historie, og som har noget symbolik med sig. Så man kan sagtens lave et kravekast, hvor det ikke har noget med knogler at gøre, men udelukkende er små genstande med forskellige former for historie og affektionsværdi, eller whatever, som ligesom kan være med til, at man, når man kaster det, kan fortælle en historie alt efter, hvordan de vender, og i relation til, hvordan de andre genstande, de også vinder. Jeg ved ikke, om det bliver for besværligt at forklare det. Jeg må nok hellere vise det her sidst i videoen, så er jeg sikker på, at du kan se, hvad det er, jeg mener. Men lad os lige prøve at se, hvordan det gik for sig, da jeg prøvede at se, om jeg kunne finde mine knogler. Hej og rigtig hjertelig velkommen til en sommervideo.
Det er fantastisk dejligt vejr. Jeg har fået fat på en plastikpose, og nu skal jeg ud og samle knogler. Fordi jeg skal lave et lille projekt, der hedder, at jeg skal blege nogle knogler, og så skal jeg lære at bruge dem lidt mere effektivt i min knoglekast. Altså en form for diminutionsmetode. Så jeg vil lige tage dig med ud for at hente knoglerne. Jeg ved jo godt, hvor jeg skal hente dem henne. Så det er med at have gummistøvlerne på, selvom det er varmt. Fordi alting vokser jo og gror. Det er jo fantastisk. Men det betyder altså også, at vi har fået rigtig mange af de her fine sager. Nemlig tidsler. Og jeg tror nok også lige, at jeg er kommet til at overvurdere mine evner til at få det her ned. Det tager lidt længere tid end som så. Så er vi kommet frem. Vi er helt omme bag vores lille cypressskov. Det er faktisk virkelig blevet højt homme. Og det er jo ikke nemt at se, hvis man ikke lige ved det. Men jeg tror godt, du kan se det der. Og det er jo selvfølgelig noget, jeg fandt for længe siden. Nu har du fået lov til at få god tid herude i naturen. Så skal jeg prøve at se, om jeg kan få samlet det op. Uha, det er varmt. Og det er også varmt at stå ind under de her kæmpe buske. Lidt længere hernede under, der fandt jeg resten af skelettet. Næsten. Fordi det kan godt være, at der er noget af det, der ikke helt rigtig passer sammen. Men det er da noget af en pose, jeg har fået alligevel. Og det vil jeg jo ind og prøve at se, om jeg kan få bleget. Jeg har lavet lidt research for at finde ud af, hvordan man bleger bedst. Og der findes jo utrolig mange forskellige måder at gribe det an på. Så jeg laver nok min egen version af det. Og så vil jeg vise dig, hvad resultatet det bliver. Så håber jeg, at det bliver godt. Det må vi jo lige se til. Så har vi i gang i lidt rensningsprojekt. Nu havde jeg lige en ekstra tandbørste, så den skal ikke bruges igen i munden. Det er bare lige for at få det overskydende jord af, fordi de er faktisk helt rene fra naturen har været så heldig. Eller jeg har været så heldig, at naturen har gjort dem rene. De myrer der, de er fantastisk gode til at få det hele med. Så det bliver ikke helt skarpt. Ja. Så det får vi lige renset af alt det her. Jeg har en hjælper med her, som lige er i gang med noget helt andet. Måske noget med en vandpistol, for det er meget varmt. Og så får vi lige det her overskydende jord og sand af. Så har vi det færdige resultat, eller det vil sige, det er overhovedet ikke spor færdigt endnu, men i hvert fald færdigt i forhold til rensning med tandbørster. Og det er jo de knogler, jeg fik samlet op. Og en ekstra lille tand, som jeg var heldig at finde derhen. Eller lille, den er faktisk ret stor. Så skal det lige have lov til at tørre. Så er der lige gået nogle dage. Og jeg har mine knogler hernede, de er jo blevet rengjort. Når jeg siger nogle dage, så er det faktisk gået nok en måned eller sådan noget. Du ved, man bliver ramt af nogle ting, der skulle ordnes først. Men jeg har de her små, fine knogler. Og nu vil jeg rigtig gerne have dem bleget lidt. Det behøver man jo selvfølgelig ikke at gøre. Men det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Og jeg tror, jeg vil gøre dem med dem alle sammen. Så derfor så har jeg fundet noget brinduilde fra Matas, og det er en 10%. Og jeg har prøvet at være lidt inde og google lidt, og jeg har også fået nogle gode råd og så videre. Der er delte meninger om det, og jeg tror, at der er mange veje, som fører til Rom. Så nu vil jeg prøve, og det er ikke ens betydet med, at det er rigtigt, det jeg gør. Vi skal i hvert fald have nogle handsker på, og fordi jeg er sådan lidt hysse, så tager vi også lige et par sikkerhedsbriller på. Så skal jeg lige vise dig, hvad det er, jeg laver her. Sådan. En ekstra plastikpose, hvis det lige skulle blive nødvendigt. Nu vil jeg se, hvad der bliver nødvendigt eller ikke gør. Ja. I'm so excited. Det er sådan altid, når man skal lave noget nyt og spændende. Det er nogle nitrilhandsker, som er lidt for store, men hvad søren. Ja, og jeg havde egentlig tænkt mig, at så skulle der sorteres lidt i det, jeg gerne ville bruge. Men det tror jeg faktisk er bedre, at man gør bagefter. Jeg kan se, at der også kom et hul på den her pose her. Så det var nok godt nok, at jeg lige tog den anden med herud også. Spørgsmålet er, om jeg bare skal putte over i den med det samme. Det tror jeg, jeg gør. Ja. Ja. Jeg må lige klippe lidt i det her, hvis det tager for lang tid.
på den her. Og nu passer man altså lige på, at det ikke sprøjter, for det ætser af helvede til. Spændende, om det kan gøre det, fordi det er jo ikke det hele, der bliver under, under brintoilten her. Det kan jeg da godt se. Altså, hvis jeg putter vand i, så forsynder jeg det jo. Der var del med ikke meget i, hva'? Nå, men ja. To be continued. Ja, okay. Så nu er der altså gået en lille halv times tid, og jeg kan se, at jeg er kommet til at prikke hul på min pose. Så erfaringen er, lad være med at putte dem i sådan en lille svag frysepose her, fordi, ej, det er ikke sikkert, du kan se det, men der er altså noget rigtig dejligt ætsende væske hernede i bunden. Så nu vil jeg altså prøve at putte det over i den her i stedet for. Måske undgå at få min ledning til at gå ned i. Altså, det er jo sådan noget med, at jo mindre man håndterer det, desto bedre, fordi når det er sådan nogle ting her, som er meget aktive, så det er som sagt rigtig dårligt at få på huden. Ja. Yeah. Det er dejligt at kunne dele noget erfaring her. Så kan I andre undgå at komme til at gøre det samme som mig. Ej, nu er jeg jo også, jeg er jo så heldig, at jeg skal jo ikke, det er jo ikke noget med, at jeg skal samle det her skelet igen, og at jeg er meget afhængig af, at de skal plejes på præcis, hvad skal man sige, samme niveau. Men, det er jo, men jeg er overrasket over, hvor lidt brintoilte der er i sådan en bøtte her, så jeg vil anbefale, at man lige tjekker op på det. Jeg vil hellere købe lidt for meget end lidt for lidt. Der er simpelthen alt for meget hernede i min... Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi tage ud? Jeg kan fortælle jer, at det sviger sindssygt meget i øjnene lige nu. Det er også lidt spændende. Og så tror jeg simpelthen, at jeg bliver nødt til at gøre det sådan, at jeg bleger kraniet senere. Og så prøver jeg. Prøver simpelthen lige at pleje de her ting først. Ja. Give it a go. Så her sidder jeg med min knoglekasse. Eller mit knogleskrin. Og det, man kan jo sagtens have det i en pose også, eller en anden form for opbevaring. Nu er det her tilfældigvis et fantastisk skrin, som jeg har fået af nogle skønne, skønne kvinder, som betyder rigtig, rigtig meget for mig. Så det gav god mening, at det så var det her skrin, jeg gerne ville bruge. Normalt så vil man jo så gå i en let trancelignende tilstand. Man kan blandt andet lave den her lette meditation, der hedder en grounding, en centering grounding. Og så skal man stille sit spørgsmål. Let og konkret. Nu kan vi lege, at vi stiller spørgsmålet, hvordan vil økonomien se ud i løbet af de næste 3 måneder? Så skal man ryste posen, om man så må sige. Og så tænker jeg, show it, don't tell it. Jeg vil vise, hvordan jeg gør. Godt. Så. Der kommer en masse genstande ud her på mit klæde. Og man plejer at sige, de genstande, som ryger helt uden for klædet, de har ikke noget at fortælle omkring det her. Så det her, det er min solkugle, den som oplyser om forskellige ting. Den får vi ikke brug for. Her har vi også min kærlighedsknogle. Der er heller ikke så meget kærlighed i vores økonomioplæg her i dag. Så bare lige for at sige, så har jeg et objekt herover, som skal være signifikator for spørgeren. Så det vil sige, at den spørgende har udgangspunkt i lige præcis den her. Og der har vi ikke noget, der sådan lige ligger helt lige direkte opad. Men vi har en knogle her, som er en feminin knogle. Og eftersom spørgeren, det er jo så er mig, og den feminine knogle ligger opad, så kunne man godt have den association, og det er jo formentlig nok, at den er spørgeren, som ligesom ligger her. Så hvis vi har spørgsmålet heroverfra, og vi så har selve spørgeren, der ligger her, så er der en signifikator for velstand hernede, som ligger i ret tæt relation. Den rørte ikke ved hinanden, men det var meget tæt op af hinanden. Så det indikerer jo, at det spørgsmål, som der er blevet spurgt efter her, også er noget, som går den kvindelige spørger noget på, altså noget, der rører ved den.
kvindelige spørger. Vi har nogle objekter her lige præcis i det her område, som også er ret interessante. Den ene, det er en knogle, som står for styrke, og den anden lårbensknogle, der ligger herover, det er en lårbensknogle, der har noget sygdom på sig, så den står for det modsatte af styrke. Men styrken ligger altså herover i forhold til økonomi, og det giver jo altså heldigvis nogle gode associationer til det her. Så vi har både noget økonomi her, som ligger tæt i relation til styrke. Og så har vi også ønskebenet heroppe, som ligefrem indeholder ønsket om en styrke, en stærk økonomi. Ikke? Den peger et sted henad, som ikke sådan helt rigtig har noget i området, den decideret peger henad. Men i området tæt ved den, der har vi knoglen for balance. Og så har vi også knoglen her for frygt og knoglen som mennesker. Så man kan jo godt lave en lille historie i området her om den kvindelige spørger, som spørger til sin økonomi, hvor hun har et stort ønske om en sund økonomi med god balance og mindsket angst. Hernede der har vi en... Ja, man kan sige, det bliver sådan ret generaliseret, jo ikke også, men nu er det jo heller ikke et helt specifikt spørgsmål, jeg sådan har stillet. Den knogle, der ligger helt hernede under bagved, det er egentlig den, jeg normalt kalder skæbnesknoglen. Og det er den vej, skæbnen peger i forhold til. Så ikke alene peger knoglen jo et sted hen, men den bliver også holdt nede. Altså skæbnen bliver ligefrem holdt nede af sundhed. Det er jo sådan set vældig dejligt. Men der er også et andet objekt her. Og den er straks sådan lidt mere spooky, for det er et skyggeobjekt. Det vil sige, at der er noget skyggearbejde, der er nogle skjulte tanker, som kan være lidt angstprovokerende, også i forhold til det her med at have en sund økonomi. Så skæbnen er bærer i retning af, at det er da ganske vist en sund økonomi, men der er skygge forbundet med at have den sunde økonomi. Og hvor peger vi så hen af? Vi peger lige præcis hen på månen, som peger på, at der er noget, der er skjult. Men månen kan også indikere, at der er nogle drømme. Så kan man jo også begynde at lave en lille historie ud fra den her lille sag, som ligger her i nærheden. Det er den, som løfter op og kan give et nyt perspektiv. Når man så snakker om, at det er i forhold til ting, som er skjulte og ting, som man går og drømmer om, som man kan få et nyt perspektiv på, så giver det også god mening, at der er noget, man kan arbejde med i forhold til den skygge, som eventuelt kunne ligge i forhold til den skæbne, man ens økonomi har. Så nu begynder der sådan at væve sådan en historie. Der er mange flere historier her, som begynder at væve sig ind i det hele, og hvem der ligger over her, og alle de andre forskellige ting. Altså, der er en her, som også er lidt interessant. Det er den, som fortæller om, hvor stor en indflydelse man selv har på, hvordan det her vil udspille sig i forhold til sådan spådomskundskaben. Og når den ligger på lige præcis den her måde, så indikerer den, at der ikke helt så stor en indflydelse fra den spørgende i forhold til, hvordan skæbnen vil udspille sig i det her spørgsmål. Det er et skib, som er ude på havet og sejle, og der er altså nogle store naturkræfter udefra kommende, som bestemmer, hvor den her båd den kommer til at sejle mest henad. Man har mulighed for at sætte nogle sejl, man har måske nogle årer, der kan sættes i vandet, men som udgangspunkt, så er det en situation, hvor man nok bliver nødt til at ride lidt med på bølgerne og se, hvor man havner henad. Havde den lige vendt på den anden led, så har vi en ørn eller en fugl her, som er mere fri til at flyve sine egne vegne. Ja, altså som sagt, jeg kan jo blive ved med at fortælle omkring det her oplæg, og det er egentlig det, som er så sjovt, synes jeg, det er, at det her billede og den her historie, som pludselig begynder at udspille sig, når man kaster knogler. Så, men jeg håber, at det måske også kunne give dig lidt inspiration til at prøve at kaste nogle genstande, eller måske underkøbet finde nogle knogler, som du synes er interessant at arbejde med. Jeg har gjort det, at jeg har siddet med hver enkelt knogle og gået ind og talt med knoglen på det astrale plan. Og så fundet ud af, hvad det er, den knogle gerne vil fortælle mig. Og så har jeg arbejdet med den efterfølgende for at finde ud af, om det nu også var korrekt. Og nogle af knoglerne, dem har jeg skulle skifte ud, fordi de simpelthen ikke passede ind i det oplæg, for de skal også være gode kammerater med de andre. så det har taget lang tid. Det har også været et halvt års tid undervejs indtil videre. Men det er smadret sjovt.
Så måske ses vi igen en anden god gang. Kan du have det rigtig godt. Hej hej.